Hej, jeg hedder Markus, og jeg er sammen med Frederik. Vi vil gerne bevise A og B, eksponentielle funktioner, og jeg starter med A. Og vi har vores eksponentielle funktion her, hvor vi har valgt punkterne x1 og y1, eller x1, y1 og x2, y2. Og formlen for A, den er x2 og x2 minus x1, og så y2 divideret med y1. Og så formlen for en eksponentiel funktion, det er y lige med b gange a i x'te. Og så fordi vi har valgt vores punkter herovre, så sætter vi y2 og x2, eller x i anden. Og så sætter vi også y1 lige med b gange a, og så x'te i anden. Ja, jeg vil så bevise B, og formen på B, den er sådan set bare B, y1, a opløftet i x i første. Og det vi så skal nu, det var sådan set bare som Markus gjorde før med det her punkt her, der skrev vi så y1 lige med b gange a opløftet i x i første. Og det vi sådan set gør, det er, ja, vi skal faktisk have isoleret b, og det gør vi sådan set ved at dividere på begge sider af lighedstegnet, og det gør vi ved a opløftet i x i første. Så vi skriver a første og a x i første. Og de her, de går så automatisk ud med hinanden, og så hernede, der vil det komme til at stå et a x første lige med b. Og på den måde har vi så bevist b. Nu har vi så formlen for vores to punkter her, og dem dividerer vi så med hinanden. Så formlen kommer til at se den her y1 divideret y2 divideret med y1 lige med b gange a i opløftet i x1 divideret med b gange a, som også er opløftet x2 her, x2 og x1. Så kan vi se her, at b, de går begge to ud med hinanden, så dem kan vi lige fjerne her. Okay, nu har vi så det her, og nu vil jeg gerne have samlet det der, så derfor bruger jeg en potensregneregel, der hedder a i m'te divideret med a i n'te. Det bliver så til a, hvor jeg så opløfter m her, og så minus n her. Så derfor kommer det her til at se sådan her ud. A, og så har jeg så opløftet x2, så siger jeg så minus x1. Okay, nu har vi så det her, og nu vil jeg gerne isolere A, og det gør jeg ved at tage kvadratrummet på begge sider, så det kommer til at sådan her ud. Og så kommer det her. Okay, og så kan vi se her, at de her to, de går ud med hinanden. Så det vil sige, at der kommer til at stå sådan her. Lige med A.
Nu har jeg så bevist A her, så vi har fået et udtryk, der står heroppe.